Get ready. Den første ting vi skal teste, det er en selvrørende kop, som koster 110 kroner på coolstuff.dk. Og den skal vi teste nu. Vi åbner den op og finder koppen den selv. Og så selvfølgelig også sådan en lille seddel. Og i denne her kop, der skal der bruges, først så er der et låg, og så kan man tage indholdet i der og dreje den her vej. Så skal der 2 batterier i. Eller 2 AAA batterier. Dem har vi her, og vi putter dem i. Som I kan se, skal der 1, 2, 3, 4, 5 skruer af, så det gør vi lige hurtigt. Sådan der. Så tager vi den her af. Og vi kan se, at batterierne skal i her. De kunne ikke komme i før, da jeg prøvede at gøre det. Det er stadig lidt besværligt. Sådan der. Det var så det ene. Så mangler jeg bare lige det andet. Sådan der. Og så skal den her bare på igen. Den ligger vi. Hvordan skal den ligge? Vi kan se. Sådan. Tror jeg. Jo. Sådan der. Og så putter vi lige skruerne i. Sådan der. Nu er de på, så derfor skal vi bare den her på igen. Den skal denne her vej for at lukke. Sådan. Og så skal den testes. Nu skal de se. Mælk, kakao. Og så burde man bare skulle klikke på den her knap. Så håber jeg ikke, der er sådan noget, der sprøjter op. Okay. Så må vi spilde den dejlige kakao. Jeg har nu fået koppen til at du for en gang, eller for, ja. Så derfor så skal man holde den her inde. Det lyder meget uhyggeligt, synes jeg. Som I kan se, så snurrer det rundt indeni. Og så må vi se, om når jeg giver slip, om kakaoen er blevet blandet rundt, som det skulle. Dejlig skummende, perfekt kakao, faktisk. Dog mangler der lidt mere pulver. Og vi gør det lidt mere. Når man om lidt ikke kan høre den der lyd, så vil det jo sige, at pulveren er blevet blandet rundt til flydende. Så derfor så venter man jo bare på den lyd. Ikke er der mere. Som jeg sagde lige tid til nu, for jeg får ondt i fingrene af det faktisk. Ja, så har du en perfekt skummende kakao. Og det er jo bare lækkert. Så skal vi til den næste ting, som var den selvrørende kop. Bam! Den gør, hvad den skal. Den drejer rundt nede i. Dog så sad batterierne forkert, så de burde gøre sådan, så de burde løsne det lidt mere, så batterierne bare lige kan komme ned. Jeg skulle presse den spidse ende, altså takken af batteriet, som I kan se lige der. Den skulle jeg tage og presse helt ned, hvor den så gav et klik. Sådan et rigtig hårdt klik. Sådan et klik. Og så sad det i og duede. Og så synes jeg også godt knappen, som at man skal trykke på, den kunne være lidt løsere, fordi den gør lidt ondt i fingeren, hvis man skal holde den inde længe. Så den får 3 stjerner ud af 5, fordi at den gør, hvad den skal. Den er smart, den er lækker. Men de 2 ting, de får det altså trukket lidt ned.